Jeg hedder Mette Jonsen, og jeg er mor til Mads, som er 6 år gammel, og han er kronisk syg og handicappet. Mads og jeg har været indlagt på Rigshospitalet i sammenlagt 2,5 år. Både lægerne og sygeplejerskerne har et højt fagligt niveau, og de er samtidig meget imødekommende og varme, så jeg har fået et rigtig godt forhold til mange af dem. Børneriget er det nye børnehospital, der skal bygges inde på Rigshospitalet. Og jeg er rigtig glad for, at jeg har fået lov til at være med i deres brugerpanel, hvor jeg som bruger har fået lov at komme med input til, hvad jeg forventer, at et nyt børnehospital skal kunne. Mads er nu tilknyttet 9 forskellige afdelinger inde på Rigshospitalet, spredt rundt i hele huset. Og det kommer til at gøre en stor forskel for os, når det hele bliver samlet i ét børnerige. Der kommer til at ske rigtig mange nye ting i forbindelse med det nye byggeri. Noget af det, jeg glæder mig til, det er, at børnene kommer til at kunne lege sig mere igennem hele deres behandlingsforløb. Og for at opnå det, så kræver det, at man ser alting i børneperspektiv. Hvis man for eksempel sørger for, at børnene kan være med i hele forløbet på deres egne præmisser, så har vi vundet rigtig meget.